Sundhed er defineret på mange forskellige måder, men WHO, World Health Organization, mener at sundhed er definitionen af en komplet mental og fysisk tilstand, at man har det godt socialt og man har få sygdomme. Vi vil gerne finde ud af, hvordan gennemsnittet for sundhed med hensyn til kondition i det danske hjem ser ud. Det vil vi prøve at finde ud af ved at se på forskellige rapporter og undersøgelser for sundheden igennem de seneste år. Der vil vi prøve at sammenligne Danmark med andre lande og se hvor højt vi egentlig ligger. For at finde ud af hvor godt Rødkilde ligger i forhold til gennemsnittet af kondital her i Danmark, vil vi sammenligne de resultater som eleverne på skolen for nylig har fået i deres BIP-test og deres sundhedsprofiler med resten af gymnasierne her i Danmark. Ifølge rapporten Ulighed i sundhed er der væsentlig sammenhæng mellem en social gruppe og ens sundhed. Det siges, at de lavere stillede er i risikozonen for at være usunde, ifølge Sundhedsstyrelsen altså. Hvis vi skulle gå dybere, kunne vi analysere rapporten. Ifølge Indenrigs- og Sundhedsministeriet har det store omkostninger, at folk har livsstilssygdomme. Der er mange direkte, men også mange indirekte udgifter. Da det ikke altid lige, man tænker over, hvilken påvirkning livsstilssygdomme har på Danmarks økonomi, vil vi godt tage spørgsmålet op. Det vil vi finde ud af ved at se på, hvordan det påvirker Danmarks økonomi i forhold til antal skadestuebesøg, hospitalsophold, og at der er mange fra risikogrupperne, der ender tidligt på efterløn. Hvis vi vil gå mere ned i emnet, kan vi se på de statistikker, der er over de forskellige omkostninger, det har for Danmark. Den nuværende regering, altså Rød Blok, de mener, det er rigtig vigtigt for et land, at det er sundt. For eksempel så kan det fungere meget bedre. Og som vores nuværende statsminister, Helle Thorning, så siger hun, at vi skal have et mere moderne sundhedsvæsen, så det kan blive mere effektivt, altså det kan gå meget hurtigere. Så den proces med, at der er nogen, der skal ind på sygehus og sådan noget, det går meget hurtigere og mere effektivt. Og så måden vi kunne gå dybere ned i det her emne, der kunne vi kigge på noget kvalitative empirier. For eksempel vi kunne kigge på nogle artikler, vi kunne kigge på nogle interviews, og så gå dybere ned i det. Rødkilde Gymnasium i Vejle har en alkoholpolitik og en meget aktiv hverdag. Alle eleverne har idræt i alt 3 år, de tilbyder forskellige sportsaktiviteter i fritiden, og de har f.eks. fået Chris McDonald til at komme og informere eleverne om sundhed og om god kost. På Rødkilde Gymnasium arbejder eleverne med at udvikle idræt og sundhed som en af skolens profilområder. Projektet havde til hensigt at fremhæve de fysiologiske fordele ved at leve sundt, samt sociale og ikke mindst indlæringsfordele. Ifølge Sundhedsstyrelsen går de meget højt op i, at sundhed det skal læres helt fra barndom af. Sundhedsstyrelsen mener, at antallet af alkoholindtag skal nedsættes, såvel også rygning og indtag af for fedtholdig mad, da det påvirker vores danske samfund.